Mit navn er Hugo. Jeg går på Næstensis Gymnasie, og jeg går i 1. B. Jeg tror, at det, der er anderledes ved NSG, er, at vi er sådan en lille skole, så at der er meget tættere sammenhold i forhold til, hvis man gik på en skole med 3.000 elever. Og jeg føler, at der er meget højere seriøsitet på, når det kommer til det faglige niveau. Og jeg føler, at man lærer meget fra hinanden, også fordi vi kommer fra så mange forskellige baggrunde og kulturer. Så man kan lære meget fra hinanden.